fantastisk begyndelse på det nye liv som Superliga-klub, for der er kun spillet 7,5 minut, da det her sker. Mate Vatsatse var god for 20 mål i første division, men det her burde ikke være så let i Superligaen, og slet ikke mod Daniel Agger. Brøndby-anføreren skidt fra land i Aarhus. Hatten af for Vatsatse, der viser, at målinstinktet også rækker til det fine selskab. Brøndby havde ellers fået en godkendt start på opgøret, men målet får de blågule til at tøve, mens hjemmeholdet vokser en halv meter. Kim Aabæk ugeneret, men lige på Radetzky. De seneste tre gange Brøndby har været på Superliga-besøg i Aarhus, har holdet kunne rejse hjem til Vestegnen med 3 point, og midtvejs i første halvleg forsøger Risa Domisi og Elbasan Rashani at bringe gæsterne på sporet af en ny sejr. Øjeblikket efter i den anden ende er Kim Aabæk endnu en gang farlig i luften. Det virker som om, at Brøndby har brugt mest tid på det offensive i sommerpausen. For sidste sæsons nummer 3 er bedst, når det går fremad. Christian Nørgaard bliver blokeret helt alene i feltet. Så er vi næsten fremme ved pausen, og AGF har vist Superliga-niveau hele vejen igennem. Au, au, au. Jens Jønsson og Steffen Rasmussen i en fælles fadese, som vist ikke engang er hverdagskost i den næstbedste række. Timo Pukki takker 1-1. Trods den sene udligning kan AGF være klart bedst tilfreds med de første 45 minutter. Og oprykkerne brokker sig nok heller ikke over begyndelsen på anden halvleg. Det gule forsvar slår nye revner, og så står Mate Vatsatse med en ny åben chance. Den georgiske angriber var en af de udskældte, da AGF rykkede ned i 2014. Måske bliver han denne sæson store helt i Aarhus. Så langt så godt har AGF virkelig bestået den første Superliga-test. Men med vanlig sans for underholdning åbner forsvaret pludselig for rodebutikken. Det er nu skønt at have det hvide galehus tilbage i den bedste række. Som tiden går, tyder meget på, at galehuset også kan invitere til sejrsfest efter premieren, for Brøndbys anden halvleg er endnu mere svingende end første. Til allersidst er AGF alligevel ved at forære gæsterne det ene point. Mere kludermor i Steffen Rasmussens felt og mere underholdning end da over 2 omgange. Først bliver hjemmeholdet reddet af et korrekt dømt frispark, og til sidst er det rent fight, der fuldender AGF's perfekte Superliga-comeback. Det slutter fortjent 2-1 i Aarhus.